Hej og velkommen til den anden ud af 4 forelæsninger, som handler om forholdet mellem individ og samfund, og hvilken rolle pædagogikken kan spille i den sammenhæng. Vi skal se på Norbert Elias i dag og hans begreb om civilisering. Norbert Elias, han er en tysk-jødisk sociolog, som måtte flygte fra nazisterne, og i første omgang flygtede til Frankrig, og siden omgang til Storbritannien, hvor han udgav den her bog, The Civilizing Process, i første omgang på tysk i 39, og i anden omgang på engelsk i 69, hvorefter han blev berømt. Han ser positivt på civiliseringsbegrebet, og ser det som en kraft i verden, som kan være med til at løfte os ud af barbari. Han ser positivt på, hvad civiliseringen kan og bør gøre i forhold til Nazi-Tyskland, og han mistede jo selv begge sine forældre i KZ-lejre, og han ser Nazi-Tyskland som netop et sammenbrud i civilisationen. Norbert Elias, han har en sådan kølig, funktionalistisk måde at analysere verden på. Han går ikke sådan normativt frem. Han ser på, hvordan verden fungerer, og prøver at se, hvad det er for nogle. Han prøver at vise, hvordan civiliseringen den sker op igennem historien via nogle jernlove, som egentlig med nødvendighed presser en civilisering igennem. Så når man spørger Norbert Elias, så er det ikke pædagogikken, der står for civiliseringsprocessen, og det er en proces, der faktisk sker af sig selv gennem nogle økonomiske og samfundsmæssige og sociale kræfter i verden. Det er ikke noget, der kommer i stand gennem smukke ord egentlig, men noget, der kommer i stand gennem pression og et vist mål af tvang udefra. Det er altså ikke en intenderet pædagogisk proces, vi har med at gøre. Civilisering er en kraft, der fungerer af sig selv. Og derfor så er den her civiliseringsproces faktisk på en interessant måde en konkurrent til pædagogikken. Og det må jo være noget, som pædagogikken på en eller anden måde er nødt til at prøve at forstå og samarbejde med på en eller anden måde. Og i hvert fald passe på ikke at ødelægge de her kræfter, der gerne skal have lov at civilisere os. Ja. For Norbert Elias, der er civilisation Vestens selvbeskrivelse. Det er sådan et kernebegreb, som vi bruger til at beskrive, hvem vi er, og hvad vi er stolte af, og hvad der karakteriserer os. Og det er berettiget, vil han sige, men Vesten har ikke altid været civiliseret. Det er noget, der er kommet til, det er noget, der er sket i en historisk proces hen ad vejen, og den civiliseringsproces er heller ikke afsluttet. Det er ikke sådan, at vi er på toppen, og at vi er færdige. Barbariet lurer stadigvæk under overfladen, og det kan flamme op, og det er flammet op, hvis man spørger Elias, i 2. verdenskrig under nazismen. Ja. Norbert Elias, han ser historisk på udviklingen, den her civiliserende udvikling, og han skelner derimellem mindre civiliseret samfund og mere civiliseret samfund, og hvad der kendetegner de to. Han går langt tilbage, når han laver sine analyser, og han er utrolig grundig og utrolig detaljeret, når han forklarer, hvad det er, der foregår, og hvordan civiliseringen den finder sted. Hvis man vil have fat i bogen her, så kan man måske nok miste tålmodigheden igennem de meget, meget, meget lange empiriske analyser, men det sidste kapitel rummer en samling af hans teori, altså et aggregat af den teori om civilisering, som han finder frem til at dokumentere i sin bog. Ja. Samfundsstrukturen
har samfundsstrukturen spiller sammen med den psykiske struktur. Det er en af hans helt store pointer, at de to ting, samfundet og det enkelte individs psyke, de skal svare til hinanden, de vil svare til hinanden, de påvirker hinanden. Så i det mindre civiliserede samfund, siger han, der er der en samfundsstruktur, der er præget af en decentral og ustabil magtfordeling. Det vil sige, der er ikke nogen stærk og entydig statsmagt med voldsmonopol og suveræn magt. Det er der ikke. I stedet så er der en masse forskellige instanser med forskellig magt, og det er ikke afklaret, hvem der bestemmer. Det vil sige, der er en masse uro. Der er en masse konkurrerende eller ikke konkurrerende, kæmpende grupper, som indbyrdes hver især forsøger at hævde deres egen ret, fordi der er ikke nogen stabil statsmagt til at sætte loven igennem. Man kan ikke appellere til, jamen jeg hiver dig i retten, hvis der er mere med dig, og så kommer statsmagten efter dig og sætter dig i fængsel. Man er selv nødt til at hæve sin ret, og man er selv nødt til at afskrække den anden fra at begå overgreb imod en. Det må man gøre selv, fordi der ikke er et sikkert retsvæsen. Så det vil sige, at man lever med en stor voldsrisiko, fysisk voldsrisiko hele tiden, og en usikkerhed, som man selv er nødt til hele tiden at værne sig imod. Den vigtigste sociale enhed, det er ikke staten. Den har ikke magt ud over hele området. Den har ikke underlagt sig alle de her forskellige klaner, eller familier, eller etniske grupper, eller hvad det er, det drejer sig om. Den vigtigste sociale enhed, det er det segment, man lever i, altså den gruppe, man lever i, familien, slægten, klanen, eller den etniske gruppe, eller en religiøse gruppe, eller hvordan man nu, hvilken gruppe der nu, man nu har, man kan, der støtter en. Og det er klart, at når man har sådan en samfundsstruktur, så må man have en psykisk struktur, der svarer dertil, fordi ellers så kan man ikke klare sig i det samfund. Og den psykiske struktur i de her mindre civiliserede samfund, den handler om, at man lever i nuet. Man tænker ikke så langt frem, fordi så er det for sent. Så har man jo måske fået hovedhugget af. Men man har ringe tillid til fremmede, fordi der er ikke nogen øvre instans, der holder de fremmede i skak. Så dem kan man ikke regne med. Man ved aldrig, hvad de kan finde på. Og man er nødt til at have en vilje her og nu til at kæmpe overlevelseskamp. Og den vilje, den er nødt til at være bakket op af nogle følelser, som meget sådan aggressivt sætter en i stand til at udkæmpe den her kamp, der er behov for. Så man er nødt til at have følelserne lige under tøjet og klar til at flamme op, sådan at man kan få gennemført det her slagsmål. Og der formulerer Norbert Elias det på den måde, at affekt genererer affekt på samme måde som i hofsamfundene, hvor det er kalkulation, der genererer kalkulation. Det vil sige, at den anden Slubbert, han lægger lumske planer langt frem og taler med en masse mennesker og lægger en masse planer og fælder for mig i det her hofsamfund. Derfor er jeg nødt til også at tænke langt frem. Jeg er nødt til at være lige så snedig som ham. Så altså kalkulation genererer kalkulation. På samme måde i de her mindre civiliserede samfund, der er det følelser, der genererer følelser. Den ene hisser sig op, den anden hisser sig op, og virkelig gang, fordi ellers så kan han ikke matche angrebet. Og det vil sige, at man skal hele tiden være klar til at slås. Og på sin vis er det selvfølgelig tilfredsstillende, at man kan opnå og herske på en helt anden måde, end man kan i et samfund, hvor der sidder en kongemagt og giver folk rap over næsen, hvis de sådan får for meget, fylder for meget og begår for mange overgreb på andre. Det gør der ikke i det her samfund. Der sidder ikke en central magt og giver en et rap over næsen. Og det vil sige, at man kan opnå at blive hersker. Og det er sikkert dejligt. Man kan opnå at rigtig få de andre grupper ned med nakken. Men man kan så også omvendt risikere at opnå, som man siger, bundløs ydmygelse og underkastelse. Og så er det jo knap så sjovt. Ja, så det er mindre civiliseret samfund.
og mindre civiliserede personlighedsstrukturer. Heroverfor, der har vi så de mere civiliserede samfund, og der er der etableret en central magt, som har et voldsmonopol. Og der er også en uddifferentiering i de her funktionssystemer, vi snakkede om. Det vil sige, at man skal lære at begå sig hen i skolen, hen på arbejdspladsen, hen i kirken. Det vil sige, man kan ikke bare gå rundt derhjemme, man kan ikke bare blive i sin landsby, og man kan ikke bare nøjes med at være sammen med de mennesker, som man er i familie med hjemme på farmen. Man er nødt til at komme ud i verden, og det gør, at man er afhængig af lige pludselig langt flere mennesker. Der er et retsvæsen også. Der er alt muligt, som man er nødt til at forholde sig til. Og det vil sige, at man er nødt til at tænke lidt længere frem. Den her centralmagt, den forhindrer fysisk vold gennem de forskellige personer, eller mellem personer og samfundsgrupper. Og den etablerer nogle felter i samfundet, for eksempel skolen, arbejdsmarkedet, det politiske liv, medierne, hvor man ikke kan begå sig med vold, hvor man ingen vegne kommer med vold, men hvor det er rationalitet og disciplin og behovsudsættelse og sådan nogle ting, der gælder. For eksempel i skolen. Der handler det jo ikke om man kan banke alle de andre. Det handler om man kan begå sig og lave sine lektier og handle hensigtsmæssigt. Så det vil sige, at det er et mere mindre voldeligt samfund. Og det er et mere behersket samfund, hvor man er nødt til at lære, at de andre grupper, de spiller med på lige fod med en selv. Man kan ikke bare gå hen til den næste landsby og bare slå dem alle sammen ihjel, fordi så kommer kongemagten efter en. Så man er nødt til at respektere de andre lidt mere på lige fod. Og der er mere konkurrence mellem de forskellige grupper, fordi når ens søn skal i urmagerlære, jamen så kan det være, så skal han ansættes der i konkurrence måske med andre, med børn af andre grupper. Og det betyder, at man er nødt til at indstille sig på de andre også. Og samarbejde med dem i langt højere grad. Og det vil så sige, at det her mere civiliserede samfund, det har en anden psykisk struktur, der matcher dertil. Fordi det individ her, som lever i et mere civiliseret samfund, det lever ikke længere under den der akutte voldstrussel hele tiden. Her er det centrale, at man har øje på ordensmagten og retsvæsenet. Hvad siger de? Fordi det er faktisk efterhånden kun dem, der udgør en reel trussel imod det enkelte individ. Ideelt set, ikke også? Dertil kommer selvfølgelig, når der er nogen, som ikke rigtig overholder loven. Men reelt, der bør det være statsmagten, der er den eneste, der ligesom har det her monopol og har ret til at udøve tvang imod det enkelte individ. Så det har jo den fordel, at individet er beskyttet imod andres vold, men samtidig så er det også nødt til at lægge kontrol på sine egne impulser. Man kan heller ikke bare selv begå den her vold, og man kan ikke selv begå selvtægt. Det må man ikke gøre. Så man får en høj grad af kalkulation, hvor man beregner, du må ikke gøre det der, hvis jeg gør det der, så kommer de, og så sker der det. Man er nødt til at have en høj grad af selvkontrol og tænke frem i tiden. Og det gælder også, når man skal begå sig på de der felter der, hvor vold ikke er hensigtsmæssigt. Der er man også nødt til at herske sig. Man er også nødt til at lære en vis indre fleksibilitet, fordi at man skal kunne begå sig på forskellige felter, hvor der er forskellige krav til en. Og det vil sige, at man lærer, at man ikke bare kan være sig selv og bare udfolde sit umiddelbare barbari. Man er nødt til, hver gang man ligesom går ind i et nyt felt, så er man nødt til at indstille sig på, okay, nu er vi i skole, nu er vi i kirke, nu skriver vi i et medium, nu er vi hjemme i familien. Ja. Ja. Godt. Og det vil sige, at det er noget, der er med til ligesom at ryste posen, den samfundsmæssige pose, fordi alle lever under de her normer, som er dikteret af den øverste magt, altså statsmagten. Ja. Og der lever vi så, siger Norbert Elias, i det, som han kalder figurationer af interdependens. Altså netværk
af afhængighed. Vi har sådan et netværk af afhængighed, som betyder, at vi er nødt til at opføre os lidt ordentligt over for de instanser og de personer, som vi er afhængige af. Og det er civiliserende, fordi vi ved, at hvis vi nu behandler en naboen dårligt, jamen så kommer der en eller anden ind og straffer os. Og de der netværk af afhængighed, de indvirker civiliserende på os, fordi de gør, at vi er nødt til at beherske os lidt, fordi ellers så får vi verden imod os. Så det vil sige, at det er altså afhængighed, der gør, at man civiliserer sig selv. Det er afhængighed af de andre. Hvis man lever i det der segmenterede, mindre civiliserede samfund, bare i sin egen landsby, der er man jo ikke afhængig af landsbyen ved siden af. Det er jo lige meget. Hvad skulle man med dem? Dem skal man bare kunne slå tilbage, hvis de angriber en, og så ikke mere. Men det er afhængigheden af andre, som gør, at vi er nødt til at indstille os på den. Så afhængighed er et centralt begreb. Interdependens. Og på grund af den her interdependens, der civiliserer vi faktisk hinanden. Og civiliseringen spreder sig som ringe i vandet. Fra kongemagt og ud til hoffet, og så længere ned ud til adel og borgerskab, bønder, hvad vi har nedad, som gradvis bliver indrulleret i den der civiliseringsproces. Og der formulerer Elias det på den måde, at usiviliserede samfund har korte interdependenskæder. Det vil sige, at der er ikke en lang tidshorisont, og der er heller ikke en lang personkæde eller handlingskæde imellem mig og min handling. Jeg reagerer her nu. Hvorimod i det civiliserede samfund, der har man lange interdependenskæder. Man er afhængig af at en lang proces lykkes for eksempel at få sig et arbejde. At man skal ind i den her skole her, og der skal man så, og man skal klare sig videre på arbejdsmarkedet, og man skal klare sig godt i forhold til også staten, som er langt væk. Så altså, der lever man med en nødvendighed af, at man tænker langt frem, og styrer sig, og behovsudsætter. Ja. Og man er nødt til at beregne, hvordan andre ser på den handling, man begår. Man er nødt til at se på et meget større netværk af mennesker, og hvordan de tænker om det, man gør. Ja. Så altså, personlighedsstruktur og samfundsstruktur går hånd i hånd. Og der bruger Norbert begreberne sociogenese, altså det er så samfundets struktur, og psykogenese, altså psykens struktur og tilblivelse. De udvikler sig og går hånd i hånd. Og det er ved at integrere sig i de her interdependenskæder, at personligheden den bliver integreret i de omkringliggende samfund. Sådan er det. Jeg tror måske, man kan se, at meget af det her, det kan man godt genkende, at Luhmann han kan have trukket på. Det beskriver de faktisk på lidt samme måde. De psykiske og de samfundsmæssige strukturer udvikler sig koevolutionært, det vil sige, de udvikler sig i fællesskab, i samdrægtighed, på den måde, at det statslige magtmonopol tvinger os til selvkontrol, ikke også? Og man ved, at man er nødt til at kontrollere sig selv, fordi hvis man ikke gør det, hvis man begår kriminalitet, hvis man for eksempel begår selvtægt, hvis andre begår kriminalitet, så vækker man den her Leviathan, det her monster, den her stat, som er en suveræn magt, og som er meget stærkere end alle de andre magter, og som der ikke er nogen, der kan klare. Så den her latente, den her afhængighed, man har, den presser os til at kontrollere vores barbari, og æde det i os, og civilisere os i stedet for. Så det er jo sådan set meget godt.
Så der er sådan en proces, hvor man kan sige, at det barbariske individ, det får knust sit barbari af det civiliserede samfund, hvorimod omvendt, hvis det er et civiliseret individ, der vokser op i et barbarisk samfund, så bliver det knust, fordi at et civiliseret individ måske ikke rigtig kan finde ud af at forsvare sig selv, og ikke rigtig kan finde ud af, at han skal slås, i stedet for at sætte sig ned og skrive en klage til staten. Så der kan man jo godt forestille sig nogle sammenstød mellem barbari og civilisation, når de lever sammen. De handler simpelthen på helt forskellige måder. De har styrker begge to. Barbariet kan let vinde på den korte bane, men civilisationen, den skulle så gerne vinde på den lange bane, fordi at, så har den nogle stærke magter, som den kan kontakte. Og så skulle det jo gerne være sådan, at civilisationen vinder. Ja. Nobel-Elias, han siger det på en måde, at overjeget, og der minder han faktisk om Freud, og er også inspireret af Freud, ser det ud til. Overjeget er både en udenrigspolitiker og en indenrigspolitiker, fordi at overjeget skal både holde øje med, hvad siger de mennesker og de felter, som jeg er afhængige af, hvad siger de? Der skal man holde øje med, hvad der sker i udlandet, så at sige. Men overjeget er også indenrigsminister, og skal på den måde holde øje med at dysse vildskaben ned indeni, og sørge for, at det indre, det matcher det samfund, man er i. Så der er overjeget også en vigtig faktor. Og børn, de bliver opdraget af deres forældre til en psykisk struktur, der er hensigtsmæssig i forhold til det samfund, de lever i. Det kan jo ikke nytte noget, at man vokser op i et uciviliseret samfund, og så opdrager sine børn uden overhovedet at give dem, uden overhovedet at lære dem at klare sig. Så kan det jo godt være, at de kommer hjem med blodtud, eller slet ikke kommer hjem. Og omvendt, hvis man opdrager sine børn til at slås selvom de lever i et civiliseret samfund, jamen så kommer de jo hjem med socialrådgiveren og SSP-medarbejderne og pædagogerne, og så er det jo også galt. Så skal de civiliseres. Ja. Så der lærer man simpelthen at styre sin dyriskhed og sin brutalitet, og lære at holde sine impulser i ave. Og det sker både igennem, at man lærer selvkontrol gennem erfaringer, godt, når man kommer til at støde på noget og får en eller anden form for reaktion udefra. Men man lærer det også igennem habituering, altså ved simpelthen bare at gå og efterligne sine forældre. Ja. Ja. Og derfor har man så også installeret en skam, som er med til at styre en selv, ikke også, sådan at man kan holde sig klar til det her samfund. Man skal gerne lære at skamme sig over adfærden, ikke også, sådan at man ikke kommer til at begå den der adfærd, fordi så får man så samfundet efter sig. Så der kan skammen ligesom være det, der ligesom holder en i ave, ikke også, og undgår og forhindrer en i at komme i konflikter. Ja. Så her er det altså, at man ligesom, at det, hvor det først er frygten for ydre magter, der sætter en på plads, så er det så, når man efterhånden er blevet civiliseret, så er det den indre bekymring for at bringe skam over sig selv, som regulerer ens adfærd. Så skammen er vigtig for, at der skal ske en civilisering. Man skammer sig kun over andres dom, hvis man er enig i deres dom, siger Nobel-Elias, ellers så skammer man sig ikke. Ja. Som sagt, så forløber den her civiliseringsproces over århundreder, og Elias beskriver, hvordan helt tilbage fra krigeradelen, som havde sine dyder og sine måder og sin psykiske struktur og sit samfund, til hofadelen, som havde en anden måde at fungere på, og så til borgerskabet, som igen har andre dyder.
og faktisk lidt i slægt med Bourdieu, så analyserer Elias sig her frem til, at krigeradelen, den kæmper for ære, eller faktisk symbolsk kapital. Den har nogle sådan nogle dyder, som den plejer, såsom mod, loyalitet, handlekraft. Og det er jo måske nogle delvis forældede dyder, kan man sige, som faktisk nu i dag snarere vil bringe en i ulykke. Fordi at det er, og måske mere kendetegner en bande egentlig, en bankrådgiver. Hofadelen har så nogle andre dyder igen, fordi de kæmper ikke om ære, de kæmper om indflydelse, altså social kapital. Og det vil sige, at de kæmper om at etablere netværk og kommunikere og planlægge og lægge strategier og aftaler og sådan noget. Og det er det, som de lykkes med. Og det præger deres måde at være på. Og endelig borgerskabet. De kæmper ikke om ære eller indflydelse, men om rigdom, altså økonomisk kapital, som Norbert Elias beskriver det. Og det vil sige, at de har nogle andre dyder igen, som handler om sparsommelighed, flid og behovsudsættelse og arbejde og sådan nogle ting. Så på den måde, så de forskellige samfund har forskellige typer af dyder og laster, som man udvikler på. Og de afløser hinanden op igennem historien. Og på den måde, så bliver de gamle herskerklasser og deres dyder, de bliver ligesom gjort forældet, og så er det så andre, der overtager. Det sker ikke nødvendigvis på den måde, at man omstyrter de gamle klasser med vold, eller de gamle herskende grupper med vold. Man konkurrerer dem faktisk ud. Sådan at de andre, de ligesom ikke rigtig kan følge med mere. For eksempel når borgerskabet sætter en industrialisering i gang, og virkelig kan etablere noget økonomisk kapital, så bliver hofadelen jo altså bliver lige så stille irrelevant. Og lige så stille så bliver de gamle klasser, de gamle snobbede klasser, bliver nødt til ligesom at acceptere, at okay, nu er der nogle nye der efterhånden kommer ind i samfundets centrum og gør sig gældende. Og nu er de ikke outsider mere, og nu begynder de efterhånden og deres dyder begynder at vinde frem, og deres dyder præger samfundet, og derfor så er det også ligesom deres dyder, der vinder i det her samfund. Og lige pludselig så har man så ændret magtforholdet mellem grupperne. Hvorimod de tidligere personlighedsstrukturer, de ender som doomed, ikke også? Altså, de er bare, de er dødsens, de er færdige. Men jeg tror nu godt, måske de kan komme igen i nye former. Ja. De ting, der spiller ind for, hvordan man sådan bliver civiliseret. Igen, det er ikke pædagogiske samtaler. Det er det bare ikke. Og når vi skal sådan lære at forstå det her, hvad det så er, han siger, der spiller ind, så er det jo fordi, at det er jo ikke sikkert, at vores pædagogiske samtaler reelt har effekt, hvis Norbert Elias har ret i, at det er det her, der i virkeligheden driver folk. Så er vi nødt til at lytte til det og prøve at se, sådan det er, vi egentlig er op imod. Fordi ellers så får pædagogikken jo så lever den i sin egen lille boble af en masse skønne ord, hvorimod det i virkeligheden er noget helt andet, der driver den verden, som egentlig var pædagogikkens opgave at civilisere på. Ja, men de her faktorer, der spiller ind, det er økonomiske faktorer. Det er integrerende kræfter, ifølge Norbert Elias. Det er stærkt integrerende. Det siger sig selv, at du kan kun få din løn, hvis du tilegner dig de her færdigheder, og den her opførsel, og den her tankegang, og matcher det. Så kan du få arbejde herinde, ikke? Og så kan du blive tømrer her, ellers kan du ikke. Så det er klart, at det er voldsomt integrerende, at der er en økonomi, der stiller nogle krav. Hvis der ikke er en økonomi, der stiller nogle krav, så behøver man jo ikke rigtig at indstille sig på den del af omverdenen. Så er det jo lige meget.
Ja, og det kan man jo også, det har altså Ole Birk Olesen har i sin bog Taberfabrikken om velfærdssamfundet, der er han faktisk inde på, hvordan store sociale ydelser, de kan være med til at simpelthen at forhindre folk i at blive integreret og civiliseret i samfundet, fordi de ikke har brug for at indstille sig på omverdenen. Ja. Så en ting er økonomien, og den anden ting, det er det, vi startede med at nævne, altså statsmagten. Det er klart, at den spiller sammen med økonomien, ikke også? Og statsmagten, den har trukket sig tilbage, og er civiliserende stadigvæk, selvom at den ikke går rundt og er vagtsom overalt. Den har trukket sig tilbage, og er en fjern og diskret trussel. Men den gør, at hele dens eksistens betyder, at jamen, så kan folk, de kan dyrke deres ting, de kan have deres køkkenhave, og deres landbrug, og deres lille forretning, uden at der kommer nogen og røver det hele. Og det er derfor civiliserende, at den sidder der og lurer, den der statsmagt, klar til at slå ned på dem, som forbryder sig. Og det vil sige, at den giver mennesker fred og orden, sådan at de kan leve deres liv. Og så kan man ligesom slappe af og koncentrere sig om, ikke om at slås, men om at arbejde. Og så kan man, det er en stærk civiliserende kraft. Så er der så selve uddifferentieringen, som betyder, at igen, vi skal hen på skolen og klare os, vi skal hen i erhvervslivet og klare os, der er det politiske liv. Det vil sige, at der er mere vægt på, at individet skal kunne klare sig. Individet kan ikke bare hvile i sin familie, eller i sin landsby, eller i sin gruppe. Individet skal selv ud hver for sig og klare sig ude i de her forskellige felter. Ja, og det er civiliserende, fordi at så opstår der det, man kalder et meritokrati, altså at man ligesom klarer sig efter fortjeneste, og det vil sige, at det enkelte individ er nødt til at presse sig selv til endnu mere behovsudskydelse og selvbeherskelse og arbejde og endnu mere fredsommelig omgang med andre mennesker. Så det vil Norbert Elias sige, der er civiliserende. Og endelig så betyder uddifferentiering også, at der bliver større lighed imellem de forskellige grupper. I hvert fald som udgangspunkt. Fordi at der er ikke nogen, som man kan ikke bare bruge sin umiddelbare magtposition eller sin umiddelbare voldstyranni til at få nogle andre grupper ned med nakken. Det kan man ikke gøre af hensyn til, at der er en øverste statsmagt, som kommer efter en. Så man kan ikke være ligeglad med de andre grupper. De er ikke retsløse. Og det er ikke op til en selv bare at smide dem ud, eller sige, du kan kun være skraldemand, eller du kan ikke være her. Ja. Så den her forøgede afhængighed, der opstår imellem de forskellige grupper, den betyder så, at der bliver en større integration mellem de forskellige grupper. Ja. Fordi at der er en uddifferentiering, eller der er en arbejdsdeling, som betyder, at jamen, nu skal vi hen til skomageren og samarbejde med ham, og til slagteren der, og så videre. Ja. Så det er nogle af de ting, der er civiliserende. Økonomi, stat og uddifferentiering. Det virker civiliserende. Og de her civiliseringsprocesser, de er som sagt ikke intenderet. De finder sted uanset om vi vil eller ej. Det er ikke nogens intenderede plan, som man siger, at nu skal vi have civiliseret dem alle sammen. Det er noget, der finder sted, fordi at de her afhængigheder, de er som de er. Og fordi vi er nødt til at indstille os på dem. Og fordi de breder sig længere og længere og længere ud, som ringe i vandet, de her interdependensstrukturer. Ja. Og det vil sige, at der kan sagtens foregå civiliseringsprocesser
Og der kan sagtens være afhængighed, så at sige, under vandet, uden for statens bevidste kontrol, og uden for pædagogernes bevidste kontrol. Og det er der jo masser af. At folk har noget på hinanden, og folk får hinanden ligesom banket på plads, uden at man egentlig helt har styr på det. Der sker noget der under overfladen, hvor folk de adlyder andre, end dem man lige adlyder noget andet, end lige den bevidste pædagogik. Så der skal man jo også vide, hvad det er, man er op imod. Især for eksempel, hvis det handler om integration. Hvem styrer egentlig? Hvem er vedkommendes signifikante anden? Hvem er vedkommende afhængig af? Hvem lytter vedkommende til? Fordi ellers man kan jo prædike lige så meget man vil, og man kan forsøge at påvirke og samtale pædagogisk alt det man vil, men hvis nu at vedkommende sidder i en figuration af afhængighed, hvor det er nogle helt konkrete signifikante andre. Det kan være en far, en onkel, hvad nu det måtte være, ikke også, som øver magt over vedkommende, så er det de mennesker, som vedkommende følger, og ikke pædagogen. Og derfor så, det er faktisk i virkeligheden der, hvor Norbert Elias han er allermest interessant for pædagogikken. Det er fordi, at pædagogikken mange gange måske forestiller sig, at de har fuld adgang til den her bevidsthed, og mens Norbert Elias altid peger på, at der står så meget andet imellem. Ja. Ja, så det kunne være en idé at beskrive det her figuration af interdependens, fordi det er der, den reelle indflydelse er. Ja. Ja. Godt. Ja. Civiliseringen har også betydning for, hvordan der er en social stræben og en social distance i de forskellige samfund. Det beskriver Norbert Elias, hvordan de lavere klasser, de presser på nedefra, de vil gerne op i varmen, de vil gerne være en del af de højere klasser. De vil gerne være med deroppe, og de vil også gerne have den der prestige. Men de højere klasser, de lægger afstand, de lægger social distance til de nedre klasser. De prøver sådan at distinguere sig. Det er også noget, som Bourdieu har arbejdet med. Så det er vigtigt for de højere klasser, at der er afstand til dem nedenfor. Distinktion. Ikke? Fordi det er et prestigetab, hvis de falder sammen med de nederste klasser. Det er ikke godt. Det ønsker de ikke. Men det er jo ikke desto mindre det, der sker, når en lavere klasse stiger op i graderne og begynder at blive en herskende klasse. Så lige pludselig så glider de sammen, og ikke nok med det, de bliver overhalet af nogle andre mennesker med nogle andre normer, som så kommer i fokus, og så fungerer i det her samfund. Og så skifter definitionsmagten mellem den hidtidige herskende klasse, og så den nye herskende klasse. Så er det lige pludselig nogle andre, hvis normer og dyder, der bliver prestigefulde. Og så er det lige pludselig den gruppe, der kan udskamme de andre, ikke også? Og lægge distance til de andre. Så det er jo selvfølgelig en lidt grim beskrivelse af det, men det kan man jo godt sådan set genkende lidt. Så den der distancering, den handler om, den giver sig udslag i, at man viser sådan lidt afsky for de andres smag. Der har Bourdieu lært rigtig meget her. Der er de andres lidt ringere, lidt mere sådan knap så civiliserede, knap så fine vaner. Dem gælder det om, at man ligesom lægger afstand til. Fordi så kan de andre se, at man hører ikke til blandt den nederste klasse, man hører til lidt ovenover. Så det er altid dejligt at sige et eller andet ufordelagtigt om dem, der er nedenunder en selv. Ja. Men civilisering er en god ting for underklassen. Fordi at den lavere klasse, som sagt, har mulighed for at stige op. Og de højere klasser har mulighed for at falde ned i den her civiliseringsproces. Og det betyder, at
Vi får rystet posen, og det betyder igen, at vi får den her sociale mobilitet. I første omgang, så sker civiliseringsprocessen ved hoffet. Fordi at vi har kongen, og så har vi hofadelen lige rundt omkring ham, som lærer at tage hensyn til ham, og lærer næsten at være øjentjener i forhold til ham. Hvad skal jeg gøre? Hvad vil kongen gerne have, jeg gør? Hvordan skal jeg nu begå mig? Men så siver det sådan længere og længere ned, ikke også, i samfundet, sådan at flere og flere grupper lærer sig de der færdigheder. Det handler om at aflæse, hvad der skal til, og planlægge og tilpasse sig. Og på den måde så ekspanderer de her civiliserende strukturer. Og det gør de hele tiden. De ekspanderer ud i samfundet, ud over kloden. Så kommer der flere og flere med ind i det. Og derfor så er vi ikke ved civilisationens slutpunkt. Vi er undervejs i den her civilisation. Ja. Så derfor ifølge Norbert Elias, så er det ikke vold, der afstedkommer, at der sker sådan et skred i klassernes magtforhold. Det er ikke vold, det er ikke som hos Marx, det er ikke sådan en revolution, selvom det ligner Marx meget, hele den her beskrivelse af, hvordan de forskellige klasser, de skiftes til at have den herskende magt. Så er det ikke vold, der driver den her proces ifølge Norbert Elias. Det er konkurrence. Og det gør ham. Det sætter lige et andet perspektiv på, fordi det er konkurrence, der betyder, at borgerskabet udkonkurrerer adelen og deres puder på ryggen, ikke også? Fordi at borgerskabet de rent faktisk kan lave noget, som de kan bygge nogle gode samfund op af, og kan tjene penge på, og så lige pludselig så bliver det andet bare irrelevant. Hvorimod, og krigeradelen, som jo var toppen af poppen tidligere, de står helt håbløst tilbage, ikke også, med køl i den ene hånd. Ja. Så på den måde, så bliver de lavere lag, de bliver trukket op gennem konkurrence, og gennem den her uddifferentiering, gennem den her åbning af samfundet, hvor det ikke længere er segmenter, der styrer, heller ikke strata, altså klasser i lag, der styrer, men lige så stille, at et mere åbent samfund, hvor alle har en fair chance inden for de forskellige felter, såsom især uddannelsessystemet, ikke også? Og i og med, så går alle derind, ikke også? Fra alle samfundslag ind i de her skoler, og der kan de så begå sig og blive trukket op i de øvre lag. Det er sådan, Norbert Elias han beskriver det som en god ting. Og derfor så er civilisering ifølge Norbert Elias et godt våben i den sociale kamp. Man skal ikke være bange for den der civilisering, og den er ikke undertrykkende, som Norbert Elias han beskriver den. Der afviger han noget fra Bourdieu, fordi ifølge Bourdieu så er middelklassenormerne i uddannelsessystemet, det er nogen, der ligesom holder de lavere klasser ude og gør det svært for dem, og de kan ikke komme ind og sådan noget. De kan ikke klare sig, fordi de er på udebane. Og ja, det er de jo selvfølgelig også, men ikke desto mindre, så siger Norbert Elias, at det er den udebane, de skal lære at spille på. Og det lærer de også. Igennem, der er kamp på alle de her forskellige felter, men i den kamp, der ruster de lavere klasser sig til at klare sig. Så på den måde er den her civilisering, det er ikke en undertrykkelse. Det er ikke en undertrykkelsesproces, at man lærer at gå i skole, lærer at tænke frem, lærer at få lavet sine lektier, lærer at stå op om morgenen, lærer at arbejde hårdt. Det er ikke undertrykkende. Det er tværtimod et våben, som man kan få i den sociale kamp, og en vej til at komme op i de øvre lag. Så han ser positivt på civiliseringsprocessen som et våben i den sociale kamp. Den inddrager flere grupper, og hvis vi vender tilbage til det første, han sagde, så var han jo vokset op som jøde i et Tyskland, der udviklede sig til et Nazi-Tyskland. Og der er det også hans egen etniske gruppe, som han tænker på, at de skal jo,
de klarer sig i konkurrencen, ikke også? De går ind på lige vilkår, og i og med, at de dygtiggør sig, så kan de komme ind i samfundet, hvad de ikke kan i et segmenteret samfund, hvor det er tyskere mod jøder, eller et stratificeret samfund, men i det her mere uddifferentierede samfund, der kan alle forskellige etniske grupper komme ind og have og lære at klare sig ved at tilegne sig de dyder, der skal til. Ja. Så der er civiliseringsprocessen en positiv ting. Han siger, at vi kan godt nå til til sidst, sådan utopisk, der kan vi godt nå frem til, at vi holder op med at slås som samfund. Altså, at der ikke længere er flere grupper, der slås, og flere lavere klasser, der vil op, eller øvre klasser, der skal ned. Der har han på samme måde, som Marx han beskriver det, at der kan komme en tid, hvor tidligere undertrykte ikke udvikler sig til undertrykkere. Altså, hvor der ikke længere er nogen undertrykte. Og så vil det så til sidst, så holder vi lidt op med at slås, og så er vi civiliseret. Men indtil da, så kan den her proces, den tager lang tid, og det er en kamp, og det er en strid, og den kan også gå i bakgear, når frygten overtager, som for eksempel de gjorde under Nazi-Tyskland. Så det er lidt dobbelt det her. Det er kampe, der pågår både imellem segment og segment, imellem det ene sociale lag og det andet sociale lag, og også imellem etniske grupper, det er også segmenter. Ja. Og til sidst, så forklarer han, hvordan den her civiliseringsproces, den foregår i to faser. I første omgang, så foregår den gennem assimilation, og i anden omgang, så foregår den gennem repulsion, altså hvor man skubber de andre væk. Og det vil sige, at når man kommer nedefra, så reagerer man først med assimilation. Det vil sige, at man prøver at efterligne de højere klasser. Man vil gerne op og være en af dem. Det vil sige, at man føler sig stadigvæk underlegen som klasse eller som gruppe, og man har de højere klasser eller den herskende gruppe som sin model, som man efterligner. Og det er sådan en assimilationsproces, altså assimilation forstået som, man vil gerne være lig med, ligne de andre. Man vil gerne ligne de andre. Og det er sådan den første fase. Men efterhånden, så sker der noget andet, fordi så går vi over i sådan en repulsionsfase, altså en afskysfase, eller afstødningsfase, hvor den opadstigende klasse ikke længere bare efterligner den herskende klasse, men hvor de sådan differentierer sig selv, og prøver at distancere sig selv fra de andre, og vender lidt mere tilbage til deres egne ting, som deres egen stolthed. De får mere selvtillid, og de bliver mere uafhængige af den anden klasse. Det kan sådan være borgerskabet, der bliver mere stolte af deres egen identitet, og skubber adelen lidt væk. Og det får spændingerne til at stige. Fordi at det får selvbevidstheden til at stige hos begge grupper, fordi nu er der konkurrence lige pludselig også. Det vil sige, at vi er ikke længere i en assimilationsproces. Vi er mere i sådan en repulsionsproces, hvor den enkelte gruppe sådan differentierer sig fra de andre og bliver mere sig selv og bliver mere uafhængig af den anden gruppe. Ja. Og det vil sige, at civiliseringsprocessen bliver ikke bare mere fredelig her, vel? Det er klart, at den mest fredelige proces, det er, når de opadstigende klasser bare bliver assimileret ind i de andre, hvorimod der kommer flere spændinger, når de ikke rigtig bare gider efterligne de andre mere, men gerne vil bevare deres egen identitet. Og de her ting er selvfølgelig også totalt relevante også i forbindelse med integrationsdiskussioner. Og et godt bud
og også tænker jeg en god analyse af assimilationsprocesser kontra sådan mere selvbevidst og mere modsætningsprægede identitetsprocesser, som er anden fase i de her sociale sammenstød. Ja. Så det var sådan set Norbert Elias' blik på det her med forholdet mellem individ og samfund. Og man kan jo sagtens høre, at hvor skal pædagogikken gribe ind henne her? Hvad søren skal vi så gøre? Fordi så er pædagogikken jo sådan set næsten overflødig. Men det er måske ikke lige det, der er den rigtige konklusion. Altså den rigtige konklusion er måske mere, at man skal måske blive lidt mere, man kunne lade sig inspirere af den der funktionalistiske analyse, og blive bedre til at forstå, ikke bare normativt, hvad vil vi gerne have? Vi vil gerne have noget inklusion, eller vi vil gerne have noget enhed i nogle grupper, noget lighed og sådan noget. Men at man bevæger sig måske lidt fra den normative, og så til den her funktionalistiske analyse af, hvordan det fungerer. Og der er måske også nogle integrationsproblemer, som de her ting kan være med til at belyse. Både i forhold til altså konflikter, og også i forhold til tilpasning og integration i det hele taget. Hvem er det egentlig, der er ens nærmeste netværk? Hvem er ens signifikante anden? Hvem er det, hvilken figuration af interdependens lever man i? Fordi man kommer meget let til i pædagogikken, tror jeg, at have en masse taler, en masse samtale, og de virkelige ting, de virkelige spændinger, de virkelige ting, der driver tingene, nødvendighederne, ikke også? Jernlovene, der driver tingene, de er under vandoverfladen, og det betyder, at hvis vi ikke kan få øje på dem, så kan vi simpelthen ikke påvirke tingene. Og det er relevant, om det så handler om at få et mand ud af en bande, eller det handler om, hvorfor en ung pige måske ikke, måske er underlagt social kontrol. Ja, det kan jo handle om, hvad der foregår i frikvartererne, kontra hvad der tales om i klassen, de her jernlov her. Så på den måde, så er han vældig interessant og vældig irriterende også, og nødvendig også at kigge på, når man skal se på forholdet mellem person og samfund, og pædagogikkens rolle i formidling mellem de to størrelser. Det var det, jeg vil sige i dag. Tak for nu.